Så klokken er ved 11. Det er min dag 25 i. Jeg har været vågen hele natten siden klokken 1 i nat. Jeg har lige skiftet konto, fordi jeg har en masse mineraler, der ligger oppe i Amager. Tænk mig lige at flyve derop med min Kryros, den der mineral hauler. Klokken 11 nu, jeg gider ikke om mine mere nu, så tænk bare at ligge og klog på, den flyver derop. Ind til serveren ligger der. Så lad os nu bare logge på min, det er så min main nu. Jeg har 1,9 milliard der, jeg er on-pass. Og der er 45 jumps op til Amager eller sådan noget. Der er noget. Fik solgt en masse. Men skal lige lave sådan en sæd. Lige af priserne, de aktuelle priser. Priserne i Hita med Megasite og sådan nogle ting, Pyrite og sådan nogle ting, inden jeg begynder at flyve derop og lave nogle nye salgsordre eller opkøbsordre. Vi tjekker dagspriserne i Jita på Baida. Bro, så nemmere at gøre det herfrem. Faktisk mineraler her gør Tritan. Lige se, hvad de kører nu, om det er sådan en kæmpe forskel. Det var 44 sidst. De er stedet helt vildt op. 74. Så de der, de stiger jo helt vildt jo, nu de der mineralorder. Så har man også købt en masse mineraler, så gemme dem et halvt år, men det er nok en risikabel. Den er altså højt op, helt op på 74. Pris, højeste pris. Der er den, så må man lige skrive det ned. Jeg må så lige bruge tid på det. Nu så lige skrive ned, så må lige gemme de andre der. Så den sådan 10. dag, tror jeg. 10. 24. Så må man gøre trit. Trit 74 og Kyr 11. Det er sådan 11-21, sådan omkring der. Og jeg byder 8,5, så jeg kan godt forstå, at jeg ikke så meget lyst til at sælge til 8,5. Og Mix, Mixelon, Mix, det er Mixelon. Køber de... Det er så Jita. Lad os bare skrive 88-87, så er så stadig helt vildt. Mix, og så ISO. ISO, det er så ISO Gain. Jeg skal jo så gennemsætte det hele op i 322 Jita. Omkring der 322. Så de faldet, det var 342 sidst. Mix er skrevet, så jeg skrive plus
og pyrte det samme. Pyrp kan jeg gøre sådan en der, så det er det samme, og så plus og minus. Jeg skal lige skrive nox. Jeg skal nox og syd. Sydrin og mega. Mega sign og morp. Op. Så 1000, der skal længere ned, 1000. Den er 1001 i Gita, sådan faldet også. 1001. Minus. Sydring, det er så med Z, jeg har skrevet med C, syd, sydring, det er 15-16, minus falde, minus omega side. Mega side er 46-75. Minus faldet også. Og morfide er, den svinger helt vildt, tror jeg. Gita, den er 66.030. Den er plusset op her. Så gør jeg lige de der priser der, fordi jeg skal bruge dem. Til at lave buy order der. Den her linje er blevet sådan helt langt kort i det. Reset bottoms. Okay, der kom de tilbage der. Jeg kan bedre lide dem, når de store, så kan jeg bedre ramme. Jeg ved ikke, hvorfor de hoppede op. Så lad os lige kigge armor herop. Jeg fik 100 millioner eller andet. Fik en masse megasite. Jeg har ikke noget megasite over derop. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har skrevet, hvad jeg har købt det til. Så der er 100 millioner mere. Jeg beholder lige det der megasite selv. Og jeg har fået Noximus. Perida er der 18 millioner i også. Og så er der noget Noxium. Så jeg må lige se min buy order der. Så der er ikke noget mega sejt, og Noxium er blevet solgt deroppe. Så skal lige op og sætte noget opkøbsord, som er nødt til at forlænge den her. Så der er ikke nogen large standard container. Nej, jeg har Mixalon. Er der til 65, har jeg fået. Og det blev solgt i Gita til 80, så det var en god forretning, så får det. Der er ikke rigtig nogen, der gider at sælge Perite til 8,5. Jeg har fået 1,7 millioner. Og har fået 10 millioner dernede. Men jeg har også 3 jump, 5 jump ud. Jeg køber 5 jump, køber ud. Sydrine er tilbage. Og Tritanium har jeg
oprettet til 3,5, nej 301, og de blev solgt til 74. Så der er ikke så mange, der har lyst til at sælge dem. Jeg har alligevel, fordi jeg har 5 jump ud, så jeg får noget alligevel. Så lad det lige være, fordi jeg har brugt en masse penge og sådan noget. Morfite, og jeg har fået en lille smule af. Til 60.000, det beholder jeg beholder selv, det der morfite, det sjældne der beholder jeg selv. Sådan nogle ting der. Og Mexalon også, tror jeg. Mexalon også, og så kan jeg sælge titanium og pyriten, som altid man kan mine. Jeg har købt 100. Og isogen er en lille smule til 335. Og det bliver solgt til 320. Ja, så jeg giver faktisk mere. Det bliver købt i Jita til 322. Og jeg vil give 335 derop. Jeg tilbyder 335 derop. Så vi faktisk får bedre priser meget herop. Så der skal jeg lige passe på. Det crasher markedet. Men det var så op på 342 faldet igen. Så lige give den sådan et kryds over der, så ved det er den uaktuelle. Hvor de laver sådan nogle, de svinger altså op og ned. Det kan jeg lige give dem kryds, så gemmer de sædler, som jeg kigger tilbage. Lige giver det så 7/10 per meter, giver nogle gange en god bedre pris end Gita. Så ellers skal man kigge, når man flyver ned til Gita, skal lige kigge, om der er noget i nærheden, der giver bedre pris end Gita, så bliver vi deroppe og sælger selvfølgelig. Ja, altså, det brændte meget. Det er jo langt, det er så ikke særlig lang tid siden. Det er kun 14 dage siden. Det er de priser. 14 dage siden købte de titanium 4,24. Lå på 74. Og pyrite 10,60. Afsted til 11,21. Mexalon der stadig også. Isogin er faldet. Noxium er faldet. Cydrin er faldet 100. Megasite er faldet 100, det der er faldet 10.000 morfite. Og det er de der Trade Center, Dodixi, Galante, Yita og eventuelt Perimeter, og så renser hæk i Mimarta og så Amap. Så de der nu, jeg gider ikke på det her mega træt, jeg har været vågen hele natten, men jeg tænkte bare lige, jeg kan godt lige at kigge på mit der. Hvorfor jeg ikke bruger dem, det vil jeg godt lige på mit fragtfly, min fragtskib køre. Eller flyver, det gjorde jeg i gamle dage. Nej, jeg har jo fragtet spiced wine med hundredvis af timer i gamle dage. Hvor de bare fløj afsted og sådan noget. Så ikke fordi, men også fordi jeg er træt nu, så jeg skal ikke lave noget. Det synes ligesom jeg klår på det her. Lige tjek, at den er tom, mineral hole, og den der er tom. Der er den så ikke, der må lige se skibet. Kryros, og så skal vi op til Amager. Jumps. Så er det bare afsted der, så vil jeg lægge mig og klo på det. Så kan vi så lige skrive, hvad skal vi kalde videoen? Kryros. Kryros. Eller putte autopiloten på, der er en lang tur. Dokker vi ud her på vores hjemstation, Kryros Mineral Hauler. Onpass, nej, 44 jumps.
frontpas, rammer, så kalder videoen bare det der Kyrus Midrand Hall. Luk det op, men nu så der ligger en masse penge deroppe, flere hundrede millioner. Jeg har også lige glemt at lige kigge, hvad der er blevet solgt. Sådan. Nu tager den af forbundet, og der er simpelthen solgt 81 standard koffeiner i rens, eller en, der har købt. Vi kan bare se fra bunden af, hvad der er solgt. Der er solgt noget Mixalon, får lidt titan, jeg får en lille smule, men det er kun 4.000. Det er så den 8. Det er 2 dage siden. 8. og 10. Det er 2 dage siden, det der. Nu vil jeg se, om jeg kan susen. Jeg tror også, der er den der store pyrite. Og der er det der. Jeg fik 18.000 megasite 2 dage siden. Det der, så der faktisk ikke sket så meget. Det var så den 9. Det må være så i går, den 10. dag. Så jeg har fået 16.000 perite til 8,5. Og jeg har fået 5 millioner her. 5 millioner perite, men det er så ikke i Amager. Det er et... kunne godt være, desværre, Sinoat kunne simpelthen være ude 0,4. Skal vi lige tjekke det, fordi jeg tror, at de der 5 jumps rækker ud til 0,4, desværre. Nej, det er 0,6. Det er helt det. Hvis der ligger en masse dernede, ligger der en hel last dernede. Der ligger over 6 millioner der. Mexalon og det der. Så det skal vi hente, når vi er deroppe i Amager, skal hentes til Amager, lige lægges der på midlertidigt. Eller flyves til Jita direkte. Så jeg tænkte på, at jeg gemmer Mixalon til mig selv. Hvis jeg nu skulle bruge på lækker dag, jeg ved ikke, hvor jeg skulle lægge det. Måske også bare lægge det i Jita. Mixalon lidt isogen og lidt smule pyrit. Men det er sådan småtings afdeling jeg får. Nej, der kommer 700.000 titanium og fået til 3,01. Så det er bare med at sælge titanium og pyriten, er det bare med at sælge. Det er noget, jeg kan mine selv. Der er en, der har købt alle mine standardcontainer der. Så ellers står mest af player income. 47 transfers, 7, det er de der donationer der, og trade op på 5,5 milliarder, jeg tænkte. Indkomst. Så jeg har fået mass i det der system, som jeg kan huske noget med set dernede. Der ligger der mass dernede. Så må gemme den der. Skal derop og hente noget af det. Skal lige have et glas cola der. Så tager lang tid at flyve derop. Så der kunne lige gøre det nu, inden serveren lukker. Lige kom derop. Og så lige kigge. Og måske sætte nogle nye ordre. Og så er der en fuld last, jo. En fuld last i så på priserne foran, så måske også tænke på, når man putter sådan en ordre op 3 måneder, at altså, priserne falder, kan altså også falde. Priserne falder så også den anden vej.
finder ud af, så er nogen, der sælger en masse millioner i landet. Og så er det simpelthen fordi, man bøder op højeste på, at man glemmer slet sine buy-owner. Når markedet crasher der. Sælge det mixerne også, fordi det er noget, jeg selv kan få ud af Pyroxos. Jeg kan mine Pyroxos. Jeg kan mine Plagulas, tror jeg, jeg har, og Pyroxos har lidt mixerne i. Man synes, kunne gemme det andet, det der mega sejt og sydring. Det er ikke kan mine sæt gennem isogen, noxium, sudrin, megasite, morfin. Du sælge titanium, pyrit og mexelon. Du kan sælge det der, beholde noget af det der. Jeg er ikke kan mine, så jeg skal bruge, så jeg skal bygge et eller andet kæmpe skib engang. Men hvorfor jeg skulle bygge kæmpe skib, det ved jeg ikke, om jeg skulle gøre det. Om jeg skulle bygge, om det er billigere købing. Jeg så sådan en orka der til 1,8 milliarder. Sådan et orka, som er alle mine penge. Jeg gider ikke bruge alle mine penge i spillet på et skib, jeg ikke har skilt til. Jeg skal også bruge sådan en, Omega-konto til flyvesnit. Så det vil ikke tage lang tid, jeg ligger bare klog på det her. Så lige sørg for, at ikke falder så. Så spare pladsen på min hånd. Jeg har det simpelthen nok. Jeg flyver det op og op til. Det er tager over en time at komme derop, så kan jeg slikke og klo på det, så kan jeg få en halv time på øjet. Jeg ligger småsover lidt, mens den flyver der, og det er det, jeg bruger det til. Så jeg ligger på en pause. Så skal vi gøre det, for det er så 20:11 der. Så lad den flyve derop af sig selv, og så kan jeg ligge og glo på det. Så når den er kommet frem, når den er kommet op, så kan jeg så lave en ny video. Så lad os gøre det.